HAAB startede for cirka 3 år siden, hvor at jeg ligesom fandt ud af det her med, at jeg vil simpelthen prøve at lave min egen musik. Og jeg vil sige, at jeg startede meget med at tænke, at jeg kan ikke finde ud af at skrive sange. Jeg har aldrig rigtig skrevet selv før. Det var noget min storesøster kunne finde ud af. Det kan jeg ikke. Jeg kan bare synge. Men det der med at skrive selv, det troede jeg ikke rigtig var noget, jeg kunne. Så jeg fik rigtig meget hjælp i starten af min søster. Og vi var ligesom sådan en team. Men så fandt jeg ud af, at jeg bliver nødt til, altså hvis jeg skal det her, så skal jeg selv kunne finde ud af at gøre det. Jeg skal ikke være afhængig af alle mulige andre. Så jeg lavede faktisk noget musik der dengang. Og fik produceret det af min søsters producer. Og det var super fedt, og det var en god start, fordi jeg blev bekræftet i, at det her, det er det, jeg skal. Men det stoppede sig også der, eller vi udgav det, men det kom ikke rigtig nogen vegne, fordi at jeg tror ikke rigtig, at HAAB havde fundet formen endnu. Jeg havde ikke rigtig kunne finde ud af, hvem er jeg som kunstner, og hvad er det egentlig for noget musik, jeg gerne vil lave. Så da det ligesom var færdigt, det projekt, vi havde der, så gravede mig meget ned i mig selv, sådan helt billedligt. Ja, fysisk, eller hvad siger man? Ja, jeg gravede mig helt ned i mig selv og tænkte, nu skal jeg simpelthen skrive min egen sang. Så jeg sad med min guitar, og så begyndte jeg at skrive, og så fandt jeg ud af, at det kunne jeg jo faktisk godt finde ud af. Og fandt meget hurtigt ud af, at det faktisk flød fuldstændig naturligt ud af mit system. Altså det, jeg blev meget let inspireret, og brugte ligesom bare mine omgivelser og mit liv til at skrive de her sange. Og så fik jeg stille og roligt mere og mere udstyr. Sådan, jeg så Christine Stubbe spille live, som jeg blev meget betaget af, fordi hun står med sin elgitar og leger med lyd. Så fandt jeg ud af, at det vil jeg også. Jeg vil også lave lyd på den måde. Så jeg købte en elgitar, og så en eller anden skodpedal, som kunne nogle lidt sjove ting. Og så begyndte jeg ellers bare. Og det var bare en helt anden måde at skrive på. Altså, det var bare at sidde med en akustisk guitar. Det kan jeg også rigtig meget. Eller i klaver. Men det der med at pludselig have nogle andre lyde, som giver noget til musikken, så fik jeg en anden form for inspiration i mine melodier og i stemninger og sådan noget. Og så stille og roligt i løbet af... Det gik meget hurtigt, så fik jeg mere udstyr, for jeg blev virkelig bit af det. Og så byggede jeg ligesom mit eget lille hjemme studie op, hvis man kan sige sådan. Hvor jeg sad og legede, og så lagde jeg en masse musik ind på Instagram, hvor jeg lavede små videoklip. Og så en dag, så var jeg så heldig, at... Eller jeg følte mig meget heldig, fordi at Pernille Rosendahl, hun så nogle videoklip, og synes det var rigtig fedt. Og så på den måde fik jeg kontakt til til ham, der er min producer i dag, Søren Vestergaard. Så hun fik ligesom, hun var ligesom sådan bindeled der, som jeg arbejder med i dag, ja. Ja, så opstod der et samarbejde der, hvor vi skulle lave musik sammen, og det gør jeg også i dag. Så man kan sige, det er jo en kort proces, det er kun 3 år, vi snakker. Men det er gået ret stærkt, fordi ligesom bare, det har bare, jeg har været sådan en flow. Så i dag, den måde jeg skriver musik på, det er meget, at jeg sidder derhjemme med mit hjemmelegetøj. Og så er jeg meget, det er meget intuitivt, og sådan, jeg tænker ikke så meget over den måde, jeg skriver egentlig. Jeg skriver bare, og så ser jeg, hvad der kommer ud. Det kan tit være, at når jeg cykler, eller når jeg sidder på arbejde, så lige pludselig får jeg lige sådan en sætning, eller et eller andet, hvor jeg sådan, det er meget fedt, jeg skriver lige ned, og så er det måske udgangspunktet til en sang. Så har jeg sådan en lille bitte tynd skelet, som jeg så bygger op fra. Så jeg har altid faktisk først min tekst, og så laver jeg melodi efter. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af den anden vej, faktisk. Det har altid været... Så der kommer en eller anden tekst på en eller anden måde, og så prøver jeg at arbejde en melodi ind ud over det. Og så sender jeg det til Søren, og så hører Søren det, og så finder vi ud af, om det er noget, vi gider lege med, eller det ikke er noget, vi gider lege med. Jeg skriver virkelig meget, og der er rigtig mange... man skal lave rigtig meget lort, før man laver noget rigtig godt. Det er sådan lidt... Et meget klassisk motto, ikke? Så jeg prøver hele tiden at skrive også for at blive dygtigere og for at øve mig, fordi det tror jeg på, at det er den eneste vej, for jeg kan blive en bedre sangskriver. Kun så det er, at jeg virkelig øver mig hele tiden. Specielt når det er noget, jeg er startet på så sent. Så
føler jeg. Jeg føler, jeg har meget, jeg skal indhente på en eller anden mærkelig måde. Altså, så det er vigtigt, at jeg er produktiv. Og nu er jeg også så heldig. Jeg føler mig meget heldig med mit samarbejde med Søren. Altså, det er virkelig et... det har virkelig været vigtigt for min musiske rejse og udvikling. Han har set mig og tænkt, at det var noget, han havde lyst til at arbejde med. Så det har virkelig gjort, at jeg rykkede meget hurtigere. Ja, og så går vi jo i studiet sammen og skriver, hvor jeg har en sang, et skelet, og så leger vi jo bare. Altså, det er meget legeplads, hvor i flow. Altså, Søren, han arbejder i sindssygt flow. Altså, nogle gange kan man næsten ikke følge med. Det kan jeg godt, men han er virkelig hurtig, og han er så skarp. Men det gode er, at vi som udgangspunkt føler, at vi har et meget fælles forståelse for, hvilket univers vi ligesom arbejder i. Og så inden for det univers, så kan der ligesom bare ske alt muligt. Mit univers har udviklet sig på en måde, hvor det er blevet mere, altså det bliver mere og mere tydeligt, hvad det egentlig er for noget musik, jeg laver, synes jeg. Samtidig med, at jeg stadig ikke kan putte mig ned i en boks. Altså, vi kalder det jo indie pop. Og det har udviklet sig på en måde, hvor det er blevet mere, altså det er meget, der er nogle meget bevidste valg i forhold til, at vi godt kan lide at bruge gamle elementer, altså og så nye elementer, som man siger sådan. Nye og gamle lyd. Mixet sammen, og som på en eller anden måde går op i en høj enhed. Så der kommer noget mere dybde i musikbilledet. Altså det er meget, jeg synes, der er meget nuance. Det er meget nuanceret lydbillede, vi arbejder i, synes jeg. Og det er jo kun noget, jeg kan, fordi jeg har Søren Vestergaard. Det vil jeg ikke kunne selv. Så det, men altså, jeg prøver også at beskrive for ham, hvad jeg godt kunne tænke mig, og så prøver vi jo så sammen at finde ud af, hvordan kan vi få det, den idé, den lyd. Altså magien opstår i vores proces, altså når vi skriver sammen eller spiller. Jeg synes, det opstår, når vi virkelig finder det der, altså jeg synes beatet for eksempel for mig er noget af det vigtigste. Og magien, jeg synes magien opstår hele tiden, altså når jeg arbejder derinde. Altså jeg synes, der er magi konstant i rummet. Det er derfor, jeg er så taknemmelig og glad for at arbejde med ham og i hans udgive på hans label, fordi det er virkelig en magisk legeplads, hvor der ikke ligesom er, hvor alt ligesom er muligt. Så min sang, som bare er sådan en lille flad, eller den er jo dyb, fordi den betyder jo rigtig meget for mig, og det er jo min personlige historie. Men hvordan de kan folde sig ud, altså det synes jeg bare i sig selv er meget magisk. Der er ikke nogen form. Der er ikke nogen form for, hvordan vi gør det. Det sker bare, som det sker, helt intuitivt og spontant. Der er en helt vild spontanitet i det studie. Det er et meget lille studie, man har stået meget tæt. Så der er ikke nogen sådan faste elementer, der ligesom sådan, som der skal være der, når vi går i gang. Eller det opstår bare af sig selv. Musikken er ikke kun noget, der hjælper mig, eller noget, der jeg synes, der er fedt at lave, fordi jeg godt kan lide at synge. Det er lige så meget noget, der er del af min personlige udvikling som menneske. Altså, jeg bruger meget det at skrive musik, som også, man kan nærmest sige, terapeutisk faktisk, fordi at... tit når jeg sidder fast i en følelse eller en situation, hvor jeg ikke rigtig kan komme videre, eller noget der sådan, så det at skrive en sang kan ligesom være noget, der opløser det. Og det der med at sætte ord på det, det gør ligesom, at det bliver opløst, og man får ligesom hul igennem og kan bedre give slip. Som jeg er musiker, og for mig helt klart noget, der er en nødvendighed for, at jeg har det så godt som muligt som menneske.